Jeg hedder Susanne Valentin Hansen, og jeg er dagtilbudsleder her i Tusindfryd i Præstø. Jeg kunne mærke, at her kunne vi godt trænge til at have sådan et fælles ståsted at gå ud fra. Og heldigvis var det sådan, at folk var rigtig med på det her. Det, at man har enagrammerne at læne sig op af og får en forståelse for hinanden, gør også, at tingene ikke bliver så personlige. Altså man skal passe på, at man ikke bruger den type, man er, som en undskyldning for, at man er, som man er. Det må ikke blive en sovepude til, når jeg er bare den og den type, så sådan er jeg. Fordi man kan lave rigtig meget om på sig selv. Men det er en indikator af, hvor man kan arbejde med sig selv. I selve hverdagen er det sådan lidt ubevidst en gang imellem, jeg bruger det. Men når jeg forbereder samtaler og skal have en samtale om et eller andet med en medarbejder, så bruger jeg det sådan helt konkret. Jeg bruger det også, når jeg skal sammensætte personalet i grupper for eksempel, for at se, om der bliver en god dynamik i gruppen. Børnene har fået det ud af det, at de bliver mødt af nogle voksne, som kan se nogle andre sider af dem, end de har kunnet før.